jeg på 2 kopper. Hvad skal der med dig? Fik du det med? Den skører altså her i 1,300 på den her tid. Ej, den er sindssyg. Ja. 2,37. Så røg halen og sagde. Er halen røg den? Altså lige så lidt til. Vi har Emil Rasmussen, der har kørt bedre end David Miller. Bedre end Gutierrez. Bedre end Carlos Han var i færdig. Jeg troede, det var muligt. Ja, bedre end Slæk og Valverde, Mario. Den er helt udmattet. Ja. Det er verdens bedste kunne se den der med gul giver vinger, men det er altså rigtigt op. I det her tilfælde, chicken wings. Men det er jo det, vi har ventet på længe, Dennis. Det er jo en stor disciplin med alle de overraskelser og drama, vi kunne forvente.